Justitia det er en uafhængig juridisk tænketank, som har fokus på især grundlæggende menneskerettigheder, frihedsrettigheder, retsstatslige værdier og retssikkerhed for både borgere og virksomheder. I Justitia der arbejder vi på mange forskellige måder. Altså vi udgiver løbende en række rapporter, hvor vi enten har fokus på et bestemt emne, eller hvor vi laver sådan deciderede statusrapporter, hvordan går det med de grundlæggende rettigheder og retssikkerhed i løbet af et år. Men derudover bruger vi jo også rigtig meget tid på at tale med beslutningstagere. Det kan være folketingspolitikere, det kan også være beslutningstagere i embedsværket, rådgiver dem og hjælper dem med at træffe nogle beslutninger, som værner om den demokratiske retsstat. Vi prøver at være med der, hvor beslutningerne træffes, eller allerhelst i god tid inden. Noget af det arbejde, vi laver, kan jo slet ikke måles, fordi vi så måske har forhindret et lovforslag i at blive fremsat, fordi det er et lovforslag, der strider for meget imod vores grundlæggende rettigheder. Vi har også Justitia Akademi, som betyder rigtig meget for os. Der har vi mulighed for at uddanne de unge jurister allerede mens de er på skolebænken, så de får de rigtige værdier med sig ud, når de så skal ud og have job senere. Udadtil kan Danmark godt se ud til at være et sundt retssamfund, men sådan ser det ikke ud, når man krasser lidt i overfladen. Udviklingen er i mange år gået i den forkerte retning. Derfor er der behov for en aktør som Justitia, som på uafhængig vis kan holde øje med, hvordan udviklingen løber, og som arbejder hårdt for hele tiden at få skubbet tingene i en anden retning, en bedre retning med respekt for vores retsstatslige værdier.